Jeg hedder Christina Borgerby, og jeg er galoptræner. Jeg er 28 år gammel, og jeg tog min licens her for halvandet års tid siden. Og synes jeg, tiden er gået hurtigt, jeg kan ikke lide. Og det kom sådan i naturlig forlængelse af, at jeg havde haft min hest Playboy Prince i træning, og tænkte, at det egentlig kunne være meget sjovt selv at stå som træner. Så tog jeg min licens der, og siden har jeg så lært en masse i det daglige arbejde med hestene, og det er jo svært lige pludselig, når man selv skal tage alle beslutningerne og sådan, men jeg synes, at jeg har udviklet min viden om træning rigtig meget, og holder mig faktisk meget opdateret i forhold til nyere forskning, og går rigtig meget op i at finde ud af, hvad der er bedst for hestene, og hvordan jeg bedst muligt kan træne dem på deres præmisser. Det er rigtig vigtigt for mig. Min passion for galoppen startede, da jeg var 5 år, vil jeg tro. Og min far, han tog mig med her på Klampenborg Galopbanen, hvor jeg beundrede alle de store, fine heste oppe i paddocken, og fik lov til at spille måske en 10'er eller en 5'er hister her. Og det var bare lykken for mig som lille pige. Grey, eller Special Grey, som han officielt hedder, er en instændig fantastisk hest. Altså, de er virkelig... Der har været et eller andet, tror jeg, der gjorde, at det var meningen, at jeg skulle have den hest. Han er simpelthen det mest blide og rolige væsen. Der er rigtig mange, der slet ikke... Altså, jeg tror, at når det nu er sådan fuldblod, og sådan, så må den være helt vild og sådan, og det er altså overhovedet ikke tilfældet med ham. Han er simpelthen så... Jamen, altså jeg er faktisk fascineret af hans personlighed. Jamen, Jysk Derby, det var en rigtig stor overraskelse, må jeg sige. Det var en kæmpe stor dag for mig. Jamen, jeg tror slet ikke, jeg har ord til at beskrive, hvad jeg var igennem i følelsesregisteret den dag. Jeg var fuldstændig overvældet. Igen var det rigtig stort bare at være med. Og da jeg så på de øvrige heste, der var med i feltet, så tænkte jeg, okay, hvis bare vi er pengene, så er jeg rigtig tilfreds. Og det var faktisk med den indstilling, at jeg gik ind til det. At se Grey ligge i front der, det var lidt nervepirrende, fordi jeg tænkte på løbet forinden, hvor at han fik kørt sig selv træt, så midtvejs i løbet, der havde jeg nok opgivet håbet og tænkt, det kommer ikke til at gå det her. Men da vi så stod og så ham komme der ned igennem opløbet, og
Der var faktisk en, der sagde til mig, at han vinder. Jeg tænkte, nej, det gør han altså ikke. Han bliver træt lige om lidt. Men så blev han bare ved og kæmpede og kæmpede til det sidste. Jamen, altså, jeg kunne ikke stå på mine ben. Jeg brød bare grædende sammen, og min kæreste måtte holde mig. Jeg hang bare, jeg kunne ikke få luft, jeg kunne ingenting. Jeg kunne faktisk ikke forstå det, fordi derindefra, hvor jeg stod, der så det ud som om, at han blev overhalet lige på stregen. Så det var først, da speakeren sagde, at det var Special Grey, der havde vundet, at det gik op for mig. Og jeg tror faktisk stadigvæk ikke rigtigt, at det gik op for mig den dag overhovedet. Det var først, da jeg vågnede næste morgen, og jeg så på en eller anden måde kunne sige, at det ikke var en drøm, fordi nu havde jeg sovet og vågnet, og det var stadigvæk sket, og jeg kunne se reprisen, som jeg nok har set 100 gange siden, for at minde mig selv om, at det rent faktisk er sket. Det var helt vildt. Altså, det er jo de oplevelser, der gør det sjovt at være både træner og ejer, og det kan jeg leve rigtig længe på. Det var stort. Jamen, nu sidder jeg så her, og der er lidt over en uge til derbyet, som jo ja, noget, jeg har glædet mig til, lige siden jeg købte ham. Jeg vil håbe også det. Men jeg håber selvfølgelig på et godt resultat. Og ja, altså kan han være blandt de 5 bedste, så er jeg mere end lykkelig. Og bliver han ikke placeret, jamen, så er det en ære for mig bare at have haft en hest med i derbyet.